Jeg prøver i hvert fald. Ja, det virker. Fint, smukt. Godt. Jeg kan da godt stoppe, hvis der er noget imod det. Mit problem er, at jeg ikke altid rammer. Og hvad så? Folk de står og ser på, hvordan jeg nu ikke rammer. Alice, man gør ikke det her for popularitetens skyld, man gør det for sjov skyld. Okay. Så du har ikke tænkt dig at publicere det? Jo, det der ryger på YouTube, men det er ikke dybt seriøst det her. Det her det er bare så folk de kan få lov til at kigge på, hvis de har lyst. Jeg skulle ligeglad med, hvad de tænker om mig. Jamen det er jo ikke dig. Jo, jeg er med, det er mig, der bliver hovedsageligt optaget. Selv den samtale, vi har lige nu, bliver optaget. Come on. Kan du ikke være ligeglad? Jeg gør det her for hyggens skyld. Jeg er ikke ude på at opnå popularitet. Jeg kan bare lægge det ud på nettet, du ikke? Ligesom når man deler det hele. Okay, men jeg tror altså ikke, du skal have samtale med, fordi den kører til på dansk-norsk. Og hvad så? Det må de så vælge, om de vil se på eller ej. Der er jo alle mulige andre sprog, er der ikke? Nå, passiv ind til level 6. Ja, tak. Plus, det kan være, at folk de får gode idéer. Nå, hvis jeg passer lidt på Blitzcrank, kan jeg godt lide at fange, og så kan Caitlyn smide en cupcake lige under dig bagefter. Jeg har heldigvis ikke oplevet den combo endnu. Jeg har prøvet den. Jeg har da brugt den en gang, jeg spillede Caitlyn, bare for at prøve hende. Ja, var det sådan, at I fik kills hver gang så? Nej, ikke hver gang, men det var i hvert fald sådan, at du kom ikke væk de næste par sekunder. Hvad er når Blitz? Jeg har prøvet at spille med en Caitlyn til Blitzcrank, og så stod jeg hen i busken oven på en af hendes cupcakes, og så trækker jeg fjenden hen til mig. Så han fjenden fast i cupcaken, og så bagefter nokkede jeg dem op. Så det er bare passivt spil ind til level 6, så. Ja. Og Blitzcrank vil gøre, hvad han kan for at få fat i det, bare til bemærkning. Men du farver bare så godt du kan, uden at komme i karambolage med ham. Jeg vil bare gøre lidt rundt med ham. Godt, sådan er det ivrig om Blitzcrank. Vældig, og det er derfor, jeg holder ham på afstand. Ja, det gør du også bare, som det er. Den Blitzcrank. Jeg sagde, du skulle holde dig på afstand af ham. Han gør alt, hvad han kan for at komme til dig. Når jeg var optaget af, at jeg har mistet min æg. Så. Jeg skruer dog lidt mere liv til det der. Så længe der er en minion imellem dig og ham, kan han ikke få fat i dig. Tænk på det, når han prøver på at stå et sted. Ja, jeg er klar over det. Jeg vil så give mig et skud mere. Jeg var lige i den her bus, så Blitzcrank ikke kan stå derinde og overraske os. Se, det er sådan der skal se ud, når han prøver på noget. Det kan jeg lide. Tjek på vej ned. Ja, jeg kan se det. Wow, flash heal! Yippie! Det var da en god en. Ja.
hvorfor går du hele tiden frem imod ham? Ej, det... Minionsen lige foran mig. Jamen, og så bagefter var de bag mig. Det er jo din skyld, at du kom op på den anden side af Minions. Du skulle så få et øje med dem hele tiden. Det var ikke noget... Det var ikke særlig lang tid. Det er stadigvæk nok til, at han udnytter chancen. Se, der fanger han Minion i sit forsøg. Altså han bare ville lade være med at fange efter mig hele tiden. Han får jo ingen fangehånd mere, bare til at bemærke. Nå, der er en trap der. Okay, jeg har lavet mana nu, men han har næsten ingen mana mere. Jeg har heller ikke så højt på mana. Lige snart for Sheen, så skal det nok blive sjovt for mig at lege med os. Se, hvordan han fanger minions, når du holder dig bag ved dem. Og han har brugt sit mana op nu, så nu kan han ikke trække et stykke tid, for det er alligevel over... Han brugte alt sit mana. Ja, det tager over 100 mana for hver gang han prøver at gribe dig. Ej, det var fint. Jeg tager den. Så er Shaco hernede igen. De fik øje på ham. Af en eller anden grund her på det, men det er jo ikke det, jeg skulle. Så. Jeg er ikke i så højt level, som du er. Er du ikke? Det var underligt. Vi er level 5 begge to. Ja, jeg troede, det var level 6. Dog ikke. Jeg kan bare sige, det løb sådan. Løb sådan? Ja. Det var fordi Shaco var der, så måtte jeg jo nødt til at komme med. Ja, det er godt arbejde. Det bliver lettere lige snart, når level 6, fordi jeg får mit ult at lege med. Okay. Jeg har allerede brugt det faktisk. Bare spare det. Bare spare nu, så skal vi nok være klar til den tid. Undskyld, jeg har ikke bold til den der. Hold dig bag minionsene. Du er ved at gå lidt for langt ud til højre, nemlig. Ja. Det er så godt, du kan advare mig. Men jeg er blevet skubbet. Jeg kan godt lide, at Caitlyn bare står til damage til de der minions. Jo mere uforudset du er, jo mere hader Blitzcrank dig. Du skal prøve at tænke på, hvordan du vil gøre, hvis du er Blitzcrank, og så bare counter det på den måde. Kom der væk! Prøv lige at se, hvor lidt skade jeg tog. Jeg siger, jeg fatter ikke, at vi overlevede den der. Prøv lige at se, hvor lidt liv jeg skal leve. Ved du, for det gjorde sig det ondt. Da de kom, der gik jeg på Caitlyn, og Caitlyn, hun ville ikke kæmpe, da hun ville lave liv. Og det er deres main damage. Er det ikke? Jo. Men lad os spare op til dit ult, og spare jeg op til mit ult. Så kan vi tage den i en hug, hvis det er. Jeg tager den. Jeg er lidt svært. Er de smuttet helt? Hvor det er. Jeg tror, de er smuttet tilbage. Der er Blitzcrank. Han står og venter på at trække en anden under tårnet. Okay. Jeg er smuttet tilbage for Sheen. Jeg har råd til min kop. Eller starten af den der. Goss, det var egentlig en dårlig gang for Hekarims side af. Okay, de kunne ikke rigtig bryde mig ned, for mit skjold den giver mig alligevel lidt over 200 hit points. Jeg har opgivet mit skjold og ikke andet. Ja. Jeg er jo support jo. Så er Shaco på vej hernede. Det er til Kalista, hun gør det godt oppe i toppen. Ja. Jeg er klar.
skal bare lige fange ham. Så er jeg sådan lidt. Nå, det gik da godt. Godt, hun brugte heal og flash igen. Ligesom før. Caitlyn, hun bruger heal flash combo hver gang. Værsgo, jeg kan ikke tage den. Eller jeg kunne godt, men du får ikke noget ud af det. Nice. Godt gået, Alice. Ja, men de slår mig altså i vejen. Og når du ikke tager den, hvad skal det så ske med det? De spawner efter et ekstra antal minutter af, hvad jeg ved. Jeg sætter mig i vejen. Det var med vilje, så du det? Ja, så er det. Ja. Det er nogle ender. Hey Karim. Wow. De går heldigvis efter dig, de gør. Ja. Det er de dummeste, de kan gøre. Især når jeg er så tanky. Vi skal nok spille et passiv. Jeg roller lige heroppe, så han ikke kommer rundt om bagfra. Ej, det var. Jeg havde lige håbet på, at du har ramt. Nå, du har ikke ult endnu. Det er bare fordi, jeg har ult klar. Nå, jeg mangler 12 sekunder på mig. Blitzcrank, han kommer her. Interessant. Kan du nok Blitzcrank med ult, hvis det er? Jeg er ikke sikker, jeg kan prøve. Okay, jeg er klar med ult. Det er bare, hvis han fanger mig, så tager jeg ham. Så, ult. Du blev stunned af et eller andet, eller hvad? Kom tilbage. Hans ting, den der... Akarim. Nej! Så hans ult, den silence, der sendte du med dit... Eller... Dit ult, eller? Ja, hans ult, den tager min ult. Interessant. Godt, vi har Hecarim tæt nede i bunden af en taget. Ja. Jeg er bare bekymret over, at vi mister vores tårn så hurtigt. Det er kun fordi Hecarim, han er nede og blander sig hver gang. Men jeg kan også begynde at ramme lidt. Altså, vi må tage dem lidt med i liv, før vi bruger ult og alt på dem, Alexander. Ja. Ellers så får vi dem ikke på den combo. Ja. Men mindre du rammer dit stun først. Ja. Men så skal jeg også bruge min stun først, fordi jeg får ikke lov at bruge den efter jeg har brugt min ult. Det er ligesom om jeg kan ikke lov at gøre det der. Det vil gerne have dragen. Er det Blitzcrank der? Ja, det er det. Det gjorde ikke noget, det var et fint kill mere. Jeg så ved hendes ult. Kan du ikke hjælpe mig med hende her? Au. Au. Ja. Jeg havde håbet, du ville have skudt lidt mere på hende, imens hun optagede mig. Nå. Vi fik dragen, og vi fik 2 kills. For 2 tab, så ja. Jeg tog jo ult på Katarina, så hun ikke kunne fuldføre sit ult.
Ja, nej, det... Jeg flashede væk, fordi jeg var over... Jeg mistede liv hurtigt. Det gjorde Katarina også. Meget hurtigt. Godt stikker meget pres på bunden dernede. Nå, 750 guld mere, jeg har permaslow. Så bliver det ikke rart for dem at være i nærheden af mig mere. Jeg tager op på skud. Jeg begynder at bruge abilities til one-hit med, eller har du ikke så god en mana endnu? Ja. Skal vi bare kunne gøre det med branden også? Der er gang i noget i vandet. Shit, de kommer. Alice, vi kan ikke gøre noget der. Han er nødt til at prøve at hjælpe ham herfra. Hvorfor dækkede jeg ikke for det skud? De er godt nok prøvet de der fjender, er det ikke? I det mindste pusher botlane i sig selv. Det der, det fik vi bonus af, fordi de var så grådige, selvom der var nogen, der døde af os. Det var lige helt deres hold undtagens Katarina, der døde på vores område. Du kan se, at Blitzcrank begik selvmord ind under mit tårn. Jeg fik Blitzcrank. Nice. Hej Blitzcrank, vil du ikke lege med mig? Nej, det vil han ikke. Vi kan ikke tage ham, jeg var for langsom der. Jeg tror ikke, du gør så høj skade på ham. Jeg vil hellere bruge min ult, før du bruger din ult. Ja. Hvis jeg kan, altså hvis det er nødvendigt. Ja. Lidt ligesom her. Hvor der ikke er nogen vare i at gøre det. Ja. Han er tilbage med fuld liv. Nej, han har ikke fuld liv. Jeg går udenom. Han ser os. Lad os tage den her fra dem. Ja, hvis det ikke bliver en kammer med. Jeg er klar til at tage ham med uld, hvis han fanger mig. Så. Katarina. Bare kom der væk, jeg dækker. Hey, kan du tage ham? Nej, det kunne du ikke. Bare kom der væk, så. Shit, man. De kommer bare alle sammen. Wow. Det var hurtigt, de kom ned i banen, for de var helt oppe i den anden ende, da vi gik ind i starten.
er ikke så altid, jeg ser mit hold komme meget til undsætning i jungle på den måde. Mm. Det der er Katarina glad for. Hun fik 2 vers. Det er noget jeg altid har haft Katarina for, det er hendes ult. Hvis hun bliver det bare lidt fedt, så kan hun tage dem med kun ult og næsten ikke andet. Jeg kan ned og tage den her med en sekund. Okay. Okay, kanskje ikke. Så er de skudt på kamp hernede ved vandet igen. Nå, vi vil indhente dem, og vi har 2 drager imod deres enge. Det er så ondt, det der ult der. Det er bare træls, at hun kan gøre det. Ja. Vi har ikke andre tanks end dig. Og jeg var ikke der, da hun kom. Du kunne næsten have vendt over og brugt ult på hende der, så har du måske haft en chance. Nej, Alexander. Dit ult var klar i hvert fald. Den var klar, men det ville ikke have hjulpet mig. For hendes ult var ikke klar, det var bare det jeg tænkte på. Det ville ikke have hjulpet mig, fordi hun havde nakket mig før, der havde min ult ville have gjort nok skade på hende, til jeg kunne have taget hende. Okay, som du siger.
Hun er jo... Jeg har styr på den ting. Den der ting har jeg styr på det. Hun er nemlig fuld AP. Hun har jo ingen health, hvis man kan sige det sådan. Jeg er klar over det. Men jeg ved, om det er det. Hvor mange fjender skal lige til her? Så er det roligt ham, jeg kommer ikke tæt på dig. Nice, Alice. Nu stopper han stun. Stopper det hans stun? Jeg har jo ved at lade sin økse til et fuldt stunhug, og så smækker du ham op, så du stoppede ham i det. Ja. Det er fint, det er. Jeg ved, at Herderken han slap væk igen, men han er en kujon. Han kommer kun, når han ser sin chance at stikke af igen. Ja. Jeg skal ikke tæt på Katarina. Hun bruger et uld på mig, så jeg er væk. Jeg kan ikke nå at gøre meget. Jeg kan nok hende op, jo, men så har jeg allerede mistet halvdelen af mit liv. Jeg vil bygge et skjold, som skaler på mit liv, så jo mere liv jeg har med, jo mere skjold får du ud af den. Og nu er hun ved at tage vores tårn hernede. Jeg har snart uld klar. 5 sekunder. Så jeg kan stoppe hende, hvis hun bruger uld på dig. Har hun vidst, at jeg kom, gjorde hun ikke? Det ved jeg ikke, om hun gjorde. Jeg ved bare, hun er ikke glad for at kæmpe med mig. Ult! Jeg har ikke uld. Nå, okay, sorry så. Jeg blev fanget lidt til. Ja, jeg blev slået væk af Saren, der reddede Katarina i sidste øjeblik. Ja, nej, det er det. Jeg hjælper dig lige lidt. Katarina slap væk med kun lige et hugs liv tilbage. Tak for hjælpen, Rød. Det var så let. Vi er jo team, ikke? Ja. Nå, nu skal jeg til at bygge rigtig tanky. For nu er jeg kommet til det punkt, hvor jeg har bygget alt det damage, jeg skal have. Så nu skal jeg have Sunfire Cape som den næste. Nej, vent, det er Katarina vi er imod. Det vil... Nej, vent, jeg tror jeg starter med Sunfire Cape uanset. Oh shit, det er ikke godt tegn det der. Har du ult? Hun hopper over væggen. Det er vi har Caitlyn hernede. Jeg har et skjold til dig. Gå den anden vej udenom. Jeg er allerede i gang med det. Hun løber langt. Ja. Så godt jeg løber hurtigere end hende. Men hun er fanget alligevel. Hun kommer så ikke ud herfra. Au. Kan jeg se. Jeg sonder ham lige. Au. Det er noget jeg ikke reagerer på. Fuck, hun er fedt! Hendes knivblad. Ja, jamen prøv at se hende. Hun har 17 kills. Det er helt sygt. Hvordan skal vi dog besejre en med 17 kills? Jeg skæmmer mit ult til hende. Hun har damage, men hun har ikke liv. Det skal du huske, hun har damage, men ikke liv.
Hun er ikke særlig gavnlig, hvis hun dør hele tiden. Ikke kan tage hen. De fik dragen nu. Så, Uls! Møg, hun døde ikke. Sagde jo, at jeg ikke kan tage hende så hurtigt. Jo, noget, for hun gik ind efter, hun havde bare brugt ud på mig bagefter, hvis jeg ikke havde gjort det. Jeg er ved at bygge magic resist til imod hende. Plus at hun nærmer sig sit full build. Hun er faktisk full build. Det eneste hun kan blive stærkere nu, det er hvis hun ikke dør for ofte. Hun er allerede full build. Yep. Se på lyset, hun bliver ikke stærkere end det hun er. Oh god, wow. Det var sygt hurtigt hun blev det. Det er kun 30 minutter. Se hendes kills. 18 kills. Og 151 farm. Wow. Jeg er ikke så langt lettere, fordi jeg banker på det. Nej jo. Jeg blev også ignited af hende. Hun er både flashed og ignited i nærheden af mig nu. Nej. Har hende lige om lidt, men hun tør noget. Nej. Nice. Blitzcrank var med til at beskytte hende, hver gang jeg prøvede at komme til hende. Skide ting. Katarina. Ja. Hun er pissefed. Jeg kiggede ikke langt nok til at se, at Katarina kom. Jeg gjorde ikke. Velkommen.
hun har rendt herinde. Hvem fanden var det, der var inde i vores jungle her? Ja, jeg tror, man har den der. Nå, det er Hecarim der her. Kylling, mand. De kan stjæle, men de tør ikke blive at kæmpe. Se hvem der kommer her. Ej, lag. Nederen. Jeg har ikke mere mana. Du kan godt se den stoppe med at komme hen over ham, gjorde du ikke? Jo. Ja, fordi jeg så, hvilken vej han var på vej, og så var jeg skiftet han retning, og så ville jeg føre den hen over ham, men så stod alt lidt for stille af, hvad det skulle have gjort. Ja. Og det er han for efter at have fået opdateret min skærmdrive, så kører min normale data, den kører endnu bedre. Ja. Den kører bedre end min skolecomputer. Ja. Den kører faktisk så godt, at jeg nyder at spille League of Legends, for jeg kan se alt, hvad der sker. Det er ikke sådan, den hænger sig. Ligesom om, at alt det går lidt sagtere nu, fordi at der er så mange billeder for mig at se på. Ja. Nej! Forkert. Come on, jeg skyder hende først. Alexander, du må fange Katarina. Jeg prøver på, men jeg trykker forkert. Ja. Jeg skulle ikke være så tæt på. Jeg er alt for lidt liv efter hendes ting. Hvis... Ja. Jeg tager den store der først. Der har vi Katarina. Jeg har ikke tæt forholdet. Why? Tag at bygge mindst en item med Magic Resist til at counter Katarina. Ja, den der Sonas Hourglass. Et eller andet, der giver dig Magic Resist bare. Jeg har for eksempel taget Spirit Visage. Og nu hjælper du med ham. Tak. Det tog dig så lang tid, Alice. Det tog mig lang tid, ja. Det var sådan, du stoppede med at interessere dig for at angribe ham lige pludselig. Alt det kører rundt for mig. Nå. Det hele går så hurtigt, fordi det her det er ikke den bedste spillecomputer. Så Katarina, hun er fuld bælt, og hun kan ikke engang nakke mig på et fuldt ult af hendes på mig. Og jeg begynder at bygge mere liv nu. Oven i købet. Så er det mest, der ryger på armor nu, men det er stadig ekstra liv, jeg får hele tiden. Når jeg er færdig med mit byg, skulle jeg gerne være omkring, omkring de 4000 hitpoints. En fuld tank. Ja, med lidt damage faktisk. Har du ikke nok med til at gøre ondt alligevel? Se hvem der er her. Jeg sætter bare her og venter på hende.
Var det Katarina? Ja. Haha. Vi bliver også nødt til at lade være med at stå så meget i gruppe. Hvem er det, han går i det med? Manden baronen. Jeg går ned og tjekker. Den er i hvert fald ikke død endnu. Den er stadigvæk fin tilpas. Hej, Blitzcrank. Han løber. Ja, men det kommer ikke til at redde ham. Jeg blev slået her. Ja, det er bare i orden. Der kommer Katarina. Jeg holder øje med hende. Jeg giver dig et skål. Sådan der! Hun skulle ikke have noget sagt der. Og Nexus. Der er en, der er på vej ned for at tage sig af det. Ja. Op til Åsetårn, kom. Ej, jeg kan ikke tage det mere, sorry. Au. Executed. Ja, væk med tårnet, så kom der væk. Tilbage med dig. Pas på det. Nej, det er snyd, det der. Det var snyd. Det var ellers lige før, hva'? Ja. Du har også slået på dine små drifter, du smed af, har du ikke? Hvad? Du har også slået på de der rifter, du smed af i jorden, har du ikke? Kanskje? Ja, det er jo slå på alt magi, jo. Jeg har vist det. Katarina er efter dig. Hun vendte om. Det var hun alligevel ikke løb ind i. Nej, sjovt nok ikke. Men nu er det altså helt herhenne, de er, hvor jeg er. Yep. Og jeg har 3600 hitpoint, og den sidste ting jeg køber, den kommer til at give mig de 4000. Det er den ikke Magical Assist. Det ved jeg ikke, det må du læse. Nej, den gør ikke. Jeg troede, den gjorde det. Hvad var det, der var her? Der har vi Caitlyn. Hej, smukke Caitlyn. Vil du ikke lege med mig? Boo! Der er rolig, jeg har. Okay, det er afsløret. Ej, de kan ikke gøre mig noget alligevel. De kan alligevel ikke røre mig. Det er umiddelbart. Jeg kan fange Katarina til os, faktisk. Nederen. For mange. Hvad fanden? Kunne de også tage drag samtidig med? Nej, det var Shaco, der tog drag til os. Okay. Hun skulle have været død af det hele. Han skulle. Ja. Vi mangler... Shaco, han var nede til drag. Hun forsvandt bare. Hvorfor fik hun liv så hurtigt?
Hun har sikkert spellramp. Det kunne være, at jeg skulle tage for opgradere den her computer sin skærmdriver også, fordi at hvis skærmen den følger godt med, så ja, så skulle der ikke være noget problem. Ja. Jeg skal bare lige ind og tjekke, hvilket skærmkort jeg har, før jeg kan gøre det. Hvis jeg har den samme som på min anden computer, så bliver det meget enkelt. Ja. Jeg håber det lidt. Det er jo en Windows 7, den her også. Så vil jeg play på sejren. Det kan ikke med bare Jeg kan se det. Nå, 2 af vores spillere overlevede det. På alle dem? Wow. Og flot gået af. Jeg fik ikke engang brugt uld, fordi jeg ikke kunne komme tæt på nogen af dem, der havde lavt liv. Jeg fik heller ikke brugt min ult. Jeg kom for hurtige problemer, og så kunne jeg ikke bruge den skid. Aha! Du ved, hvis jeg stiller mig hen og laver ult med det hele, ikke? Ja. Hvad det cuts. Men jeg døde alligevel. Lista. Caitlyn er fuldt udbygget. Ja. Og så på den gode idé. Jeg vil bare stoppe ham, men det når vi ikke. Nå ikke. Nå. Han har wardet Baron nu. Mhm. Han ward vi ikke kødlæg. Ej, forkert.
Katarina, hun fik altså lidt liv til at hun Hun har brugt sit uld på én champion. Den her gang skal hun ikke væk. Og ja, hun gjorde næsten ikke skade på mig. Vi vandt der. Ja, vi vandt. Som sagt, Katarina var den eneste på deres hold, og når hun ikke blev stærkere længere, så var der ikke så meget, de kunne gøre mere til sidst. Ja. Anakims taktik virkede i starten, men til slutten der... Jeg ved ikke. Alt jeg ser, det er victory. Det var fordi den havde lige låst sig. Ja. Ja, det kan være, at jeg har brug for at opdatere den her skærmdriver. Jeg har bare aldrig rigtig opdateret den her, fordi at skolen har sådan et program på den her data, som skal opdatere den. Ja, honor you. Nå, tak for spillet. Jeg tror, jeg skal have en pause.